Hej alle sammen og velkommen til Nørderne Morten. Det her det er programmet, hvor jeg laver en video ud fra jeres kommentar. Anna Sofia skriver, om jeg ikke kan prøve at lave en video, hvor jeg bliver hypnotiseret. Jeg synes, det her det var en ret sjov og spændende udfordring. Og jeg har set flere af mine kollegaer prøve det. Og nu er det altså min tur. Så jeg tog kontakt til Jeppe Schütz, som er en professionel hypnotisør, som blandt andet kan få dig til at stoppe med at ryge, øge din selvtillid, fjerne dit angst. Eller i mit tilfælde, få dig til at blive fuld ved at drikke vand. Jeg må indrømme, at jeg var rimelig skeptisk med at blive hypnotiseret. Men efter jeg var ude ved Jeppe, så er jeg altså virkelig blevet klogere på, hvad hypnose egentlig er. Alle er by the way blevet testet for corona inden disse optagelser. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at blive hypnotiseret før. Og jeg, man ved jo ikke rigtigt, om man har den der hypnoti... Man ved jo ikke, om man har det der hypnoti... Hvad hedder det? Hypnotist... Det er svært ord. Og grunden til, at jeg har taget Anders med, det er fordi, at jeg har aldrig nogensinde prøvet at blive hypnotiseret før. Så grunden til, at jeg har taget Anders med, det er for sådan at få lidt større chance for, at i hvert fald en af os har noget hypnotisk kapacitet. Det er jo ikke fordi, der kommer til at ske noget. Det er heller ikke farligt. Man er jo bevidst om, hvad der sker hele tiden. Ja. Lidt akavet, at jeg banket på, når han lige står der. Er det normalt, man er sådan lidt nervøs inden sådan noget her? De fleste folk, de er lidt nervøse. Jeg har jo for eksempel oplevet rigtig meget hypnose i forhold til når folk for eksempel har sagt, at de har lus i håret, så begynder jeg at forestille mig alle de der dyr op i mit hoved, og så kan jeg virkelig mærke de der dyr, selvom de ikke er der. Det er jo vel en form for hypnose. Ja, lige nøjagtigt. Det er sådan en typisk fænomen. Jeg tror, der er mange, der kender til det. Folk de kommer jo ikke for sjov skyld, ligesom vi kommer her. Men folk de kommer jo ligesom seriøst her og har et problem. De mest almindelige problematikker, det er sådan noget som præstationsangst ved at gå til eksamener, eller op og holde foredrag, eller bare fremlægge noget på klassen, eller den slags ting. Det kan man simpelthen fjerne ved hjælp af hypnose. Men det er derfor, jeg synes, hypnose det er virkelig spændende, at man kan gå ind og sådan pille, eller ikke pille, men sådan gøre noget. Da jeg var 7 år gammel eller sådan noget, jeg har drømt den her drøm et par gange, om at der var en tomat, der løb efter mig i min børnehave, med sådan kniv og gaffel, og jeg har ikke lidt tomater lige siden, eller sådan spise ketchup eller sådan noget der. Men tænker du ikke, vi skal se, hvor høj en kapacitet inden for hypnose vi har? Det kan vi godt prøve. Det er vigtigt for mig at understrege, at når man har en eller anden problematik, og man ønsker at arbejde med den, så betyder den her hypnotisk kapacitet altså ikke særlig meget. Lad mig lige prøve at forklare det her, så alle forstår, hvad det er, der menes her. Altså, hypnose er en helt normal tilstand, som vi faktisk kommer ud og ind af i vores dagligdag. Det kan blandt andet være, når vi sådan falder i stave, eller når vi dagdrømmer. Det hele handler altså om, hvad din hjerne bilder dig selv ind, eller hvad du kan bilde din hjerne ind. Men der er altså stor forskel på, hvor dybt du kan komme ned i den her hypnotiske tilstand. Og det er det, der menes med, hvor høj hypnotisk kapacitet du har. Jeg synes, det kunne være sjovt at se, om der er nogen ude, som seerne her, om de også har noget. Så de måske kunne prøve at være med på en af de her øvelser her. Jamen det kan de sagtens. De skal sådan set bare gøre det samme, som jeg egentlig beder jer om at gøre. Det lugter også lidt sure sukker. Ja, det er ikke så godt. Det må du altså undskylde. Det er typisk. Jeg tror, det er Anders. Så jeg guider sådan set bare jer. Det er jeg selv, der egentlig skal skabe en eller anden effekt af den her. Til alle jer, der vil være med på den her øvelse, så skal jeg altså bare lukke øjnene nu og lytte på, hvad Jeppe han siger. Prøv så godt som muligt at forestille dig de billeder af, hvad Jeppe han siger. Så må jeg gerne starte med at tage armene frem foran jer sådan her. Så vend håndfladen opad. Og så start med at lukke øjnene i. Og så start med at forestille dig, at du i den venstre hånd har en stor, tung sten liggende. Sådan en sten på måske 2 eller 3 kilo. Sådan en virkelig tung, tung sten, der bare ligger og tynger ned på den venstre hånd. Du kan mærke tyngdekraften, der trækker i den her sten, og begynder at trække den længere og længere ned. Samtidig med, at den også trækker hånden og armen længere og længere ned. Sådan musklerne stille og roligt bliver mere trætte og mere og mere brugte, fordi de skal kæmpe mere og mere på at holde den her sten op, der bare virker tungere og tungere og tungere. Og tynger den venstre hånd, den venstre arm længere og længere ned. Forestil dig, at du rundt omkring det højre håndled har flere forskellige snore bundet fast. Hvor ved eneste snor ender op i en stor, stor heliumballon. Sådan en ballon, der løfter sig selv op ad i luften. Så begynder at løfte og trække rundt omkring det højre håndled. Mens du den venstre hånd bare kan opleve sten, der virker tungere og tungere og tungere, fordi armene bliver mere og mere trætte, mere og mere udmattet. Musklen bliver mere trætte, mere fyldt af mælkesyre. Så den bare tynger og trætter armen mere og mere ud af. Så den bliver mast, tynget længere og længere ned. Den bliver tungere og tungere. Og så bare lukke øjnene op igen. Åh, min arm! Det var uhyggeligt. Mit hoved kunne slet ikke forstå, at det skete. Nej, jeg kunne se, at du sådan begyndte at grine der. Ja. Der er mange, der sådan bliver helt overrasket. Det gjorde jeg virkelig. Altså, jeg sad og var sådan, det her det er uhyggeligt. Ja. Altså. Jeg forestillede mig bare den der sten der, som så sådan
Men jeg synes ikke, jeg kunne mærke det der med ballonen, der løftede den her arm. Altså, jeg er helt ondt i den. Ja, den gør ondt lige her. Ja, som om jeg virkelig, altså det er nærmest som om jeg borede noget, der er tungere end en sten. Ja, sådan en flyttekasse eller sådan noget, ja. Og overbevist om, hvis man tog en prøve ind i musklerne, man ville kunne måle, at de faktisk var mere brugt, at der måske var mere mælkesyre i eller sådan noget, at de faktisk seriøst? Var mere brugt end, ja. What? Er det fordi hjernen siger, at nu skal du bruge den her muskel? Ja, ja. Altså, wow. Det er helt sindssygt. Det er crazy. Det er også spændende at se, hvor mange derude, der har oplevet effekten. Og hvis der er nogen, der har det, så skriv ned i kommentaren. Jeg tænker, skal vi prøve noget mere? Skal vi ikke gøre Nu har vi jo ligesom, nu, vi har begge to et eller andet. Altså, er det træls, vi sidder sådan her? Nej, det er fint. Okay. Når du tænker på, at musklerne slapper af og giver slip, så vil de rent faktisk slappe af og give slip. Du begynder at føle som om, at angene de bliver tungere og tungere. Så forestiller du at afslappningen bredes ned igennem brystet og maven også. Og du måske også kommer den her lidt varme fornemmelse i musklerne i takt med, at de slapper mere og mere af. Så bare slap endnu mere i armene, når jeg løfter den arm, og bare slapper fuldstændig af lige nuagtigt. Slapper mere og mere af, tungere afslappet lige nuagtigt. Tungere og dybere afslappet. Lige nu kan du bare forbinde ordet hypnose med den her behagelighed. Så allerede nu, mens du slapper af, vil jeg opleve, at der lige pludselig kan komme en tanke om en lidt kildrende fornemmelse, en kriblende fornemmelse nede i den ene fod. At føle som om, at dine fødder de er som lavet af bly eller et andet tungt materiale. At de er så tunge, så afslappet, at det vil virke fuldstændig umuligt for dig at flytte eller løfte dine fødder. Giv slip på at teste igen og opleve, at få en stille og roligt begynder at føles let igen. Bare stille og roligt luk øjnene op igen. Ja. Det er virkelig dejligt. Virkelig dejligt. Min krop har det sygt dejligt. Ja. Jeg kan blive det her hele tiden. Jeg kan, altså jeg føler næsten ikke, jeg kan sådan... Man kan ikke bevæge dem eller sådan løfte. Mine hænder er sådan helt mærkelige, jeg kan slet ikke gøre noget med dem. Er det normalt? Hvis man stadig hænger fast lidt i den her tanke om, at kroppen er helt tung eller lidt afslappet. Jeg kan slet ikke. Hvordan var det med fødderne der, da de blev tunge? De kildede virkelig meget. Jeg kunne virkelig mærke de der prikker der. Min håndflader, de er hvor er det mærkeligt. Jeg kan slet ikke gøre noget. Er det normalt? Hvis du ser på, at du har en god hypnotisk kapacitet, så kan du simpelthen slappe af eller sådan noget. Jeg har det virkelig behageligt lige nu. Er det mine muskler lige væk-agtigt? Man kan næsten ikke bruge den jo. Jeg trækker vejret sådan virkelig langsomt. Ja. Same. Og så gør du klar til at bevæge dig dybt ned i hypnose. Dybt tungt afslappet ned i hypnose. Så med eneste gang, jeg siger ordet hypnose, vil du bevæge dig dybere ned i hypnose. Med eneste gang, du hører mig sige ordet afslappet. Afslappethed, så du slapper mere og mere af. Når du lukker øjnene op, så bed dig om at komme op og stå. Du vil sagtens kunne rejse dig op. Du føler dig helt godt tilpas. Måske lidt specielt ligesom før. Men når jeg tager din hånd, så du føler som om, at al muskelkraft vil forsvinde fra dine ben. Har du det godt? Ja. Føles kroppen ligesom før der? Jeg føler mig sådan virkelig mærkelig. Lidt mærkelig. Sådan lidt tung, og min hat den vejer virkelig meget. Ja. Prøv at komme op og stå igen, så du lige får lidt liv i kroppen igen. Jeps. Kan lige prøve at tage min hånd her? Ja. Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Min ben ryster sådan. Jeg kan ikke. Du kan ikke? Okay, nu tager jeg mig lige sammen. Hvad tager mig sammen? Hvad så? Jeg tror, jeg ved, hvad der foregår. Hvad sker der? Du lader min hjerne fokusere på min hånd, så jeg ikke kan fokusere derned. Bare hypnose. Dybt ned i hypnose. Bare glem alt om det. Så stille og roligt. Så vil al muskelkraften vende tilbage til din krop igen. Men det mærkelige, der var sket, det var, at igen når jeg tager din hånd, så det være som om, at al muskelkraften i hele din krop vil forsvinde. Hvordan har du? Jeg har det fint. Kan du prøve at forklare, hvad der skete der med benene, der tog fat i hånden? Du stod heroppe, og så tog fat i din hånd. Hvad oplever du? Jeg aner det virkelig ikke. Det begyndte bare at ryste virkelig meget. Ja. Kan du godt forstå? Ja. Hvad sker der vel? Giv dig hånden. Er du klar? Prøv at komme lidt hen ad mod mig her. Ja. Nej, hvor er jeg? Nej, hvor er jeg? Nej. Hypnose. Bare sov dybere, tungere afslappe. Bare leve det dybt ned i hypnose. Giv mig kort øjeblik, når jeg tæller 3. Så lukker øjnene op. Du har glemt alt om, hvad der lige er sket. Du kan bare huske, at du lige før sad i sofaen, så du har undret dig meget over, hvorfor du lige pludselig ligger nede på gulvet. På 1, 2, 3, luk øjnene op. Hey. Hvad laver du? Hej.
Altså, jeg kan godt huske det nu. Hvad kan du huske? At jeg gav dig hånden. Ja. Hvad skete der så? Så faldt jeg. Ja, jeg kan godt huske det. Hypnose. Løb tungt afslappet. Du bare slapper fuldstændig af. Det var sådan om kort øjeblik, når jeg tæller 3, så lukker øjnene op. Du føler dig helt og fuldstændig normal. Din krop, den føles helt og fuldstændig normal. Men du er stamme helt vildt meget. Det vil være næsten umuligt for dig at få et ord ud af munden. På 1, 2, 3, luk øjnene op. Jeg har det fint. Altså min mund, den sådan lidt tung. Den sådan lidt den tung i det. Bare så. Bare hypnose. Fordi man godt opvæk, når du lukker øjnene op, så det er som om din tunge den begynder at vokse mere og mere. Det er som om samtidig med at du taler, så begynder din tunge at vokse mere og mere. Hvordan føles det med munden her? Om ned. Lad os se, hvad sker der. Var det mærkeligt? Mærkeligt? Ja, det blev mærkeligt. Jeg ved ikke, min tunge den er bare gerne op. Nå. Det lyder også lidt sjovt, når du taler. Altså, det er virkelig mærkeligt. Hypnose, bare glem alt om det. Det var lidt specielt lidt mærkeligt, men din tunge og din mund føles helt og fuldstændig normal igen. På 1, 2, 3, begynd. Hvordan føles det? Hvad skete der? Oh, min tunge faldt ned igen. Ja. Den blev ved med at gå op i min mund. Jeg føler stadig, at jeg har lidt, faktisk. Ja. Puha. Der er ikke sket noget med min tunge, det er bare den her tanke om det. Ja. At det var mærkeligt, for jeg følte ikke, den blev... Den var stor. Jeg kunne bare ikke styre den. Den røg bare op i min gane. Sådan. Hypnose, dybt tungt afslappet længere ned i dig selv. Jo, med kort øjeblik, når jeg tæller 3, så lukker øjnene op. Og så vil jeg give dig et glas i hånden. Men der sker noget meget mærkeligt. At det var nærmest umuligt for dig at holde det her glas, fordi din hånd begynder at ryste. Åh, det her er lidt nøjere nu. den er tung. Hvad sker der? Prøv at drikke af det. Ej, det er mærkeligt. Jeg er sådan lidt bange for at tabe det. Jeg føler, at den glider ud af mine hænder. Okay, bare hypnose. Bare glem alt det. Glem alt det. Når jeg tæller 3, så vil din hånd føles helt og fuldstændig normalt. Det, der sker nu, det er, at min kameramand simpelthen er blevet hypnotiseret af at bare høre på Jeppe. Så han kan lige pludselig ikke bære kameraet mere, fordi hans hjerne fortæller ham, at han ikke kan bære noget mere. Det er simpelthen så dumt, det her. Som kort øjeblik, når jeg tæller 3, så lukker øjnene op, og så vil du sagtens kunne løfte det her glas. Og du ved, at det er et ganske almindeligt glas vand. Men der er måske noget meget mærkeligt, fordi når du tager en slurk af det her glas, vil det virke, som om det er fyldt med alkohol. Føles det ikke normalt igen? Jo. Og du bliver mere og mere brugt, så jo mere du får at drikke den. Bare tage nogle flere slurke. Og så er jeg 5 gode slurke der. Ej, jeg kan ikke det her. Hvordan føles det? Jeg ved det ikke. Altså, jeg bliver okay glad. Prøv at komme op og stå. Det er syret. Prøv at gå en lille linje her henad. Ej, okay det. Gå en lille linje. Wow. Ej, det var... What? Er det på grund af tæppet, det her? Eller hvad sker der? Hypnose, bare glem alt om det. Jo, med kort øjeblik, når jeg tæller 3, så du går op, så du føler dig helt fuldstændig normal igen. På 1 og 2 og 3 lukker øjnene op. Hvad skete der, da du begyndte at gå herinde af? Jeg synes, tæppet begyndte at bevæge sig rimelig meget. Ja. Og det er mega mærkeligt, for jeg tænkte jo, at ej, det kan jo ikke passe. Altså. Men så rejser jeg mig op, så bliver det bare mærkeligt. Det var sygt nøjerne at se, Morten. Ja, lige pludselig det der med, at du skulle løfte glasset, så begyndte jeg at ryste helt vildt. Mener du det? Jeg tror, du den der på... Så det er derfor, du også har sat kameraet? Det var virkelig fedt, det der med at være fuld. Stivlis! Jeg synes i hvert fald, det var virkelig spændende. Det synes jeg virkelig også. Jeg er næsten helt i chok stadigvæk. Ej, seriøst, jeg har flækket og grin overalt, sådan hvis der skete noget. Jeg var sindssygt bange for, at jeg ikke ville få min tunge tilbage. Jeg er virkelig overrasket over hypnose. Det var dog ikke alle ting, jeg kunne mærke. Eksempelvis virkede hukommelsestab ikke på mig, og jeg kunne heller ikke stamme. Men jeg fik da prøvet at drikke mig fuld i vand og mærke min tunge op i ganen. Og ikke mindst mærke den dejlige, behagelige, hypnotiske tilstand, man kan komme i. Jeg håber, at I blev bare en lille smule klogere på, hvad hypnose egentlig er. Tusind tak til Jeppe for at hjælpe med den her video her. Der ligger altså et link i beskrivelsen til hans hjemmeside. Og tak til Anders for at bare være der. Og tak fordi I gad os med. Hvis du kunne tænke dig at have en indflydelse på, hvad der skal ske i næste lørdag morgen, så skriv i kommentaren hernede under. Husk at abonnere, det er gratis, det er nemt og lækkert. Adios, amigos.